Jamen, velkommen, Birgitte. Tak. Jeg har inviteret Birgitte ind i mit studie i dag, fordi vi skal have en snak omkring, hvorfor hun er på mit forløb, og hvad hun har fået ud af det, og mange andre ting. Men Birgitte, i stedet for at jeg begiver mig ud i at præsentere dig, så vil jeg meget hellere have, at du selv præsenterer dig for lytterne. Ja, men det vil jeg meget gerne gøre. Jeg har arbejdet hele mit liv med kvinder og kvinders empowerment på rigtig godt dansk. At kvinder kan blive stærkere og få mulighed for selv at tage nogle afgørende beslutninger i deres liv, især i Afrika og i Asien, noget i Mellemøsten, og jeg har arbejdet med noget af det samme i Europa de sidste år, hvor vi arbejder med, at kvinder, der lever i nogle undertrykte rammer, får mulighed for lige pludselig at se sig selv som nogen, der har rettigheder, og som kan lære, hvordan de kan få dem. Og det har jeg meget tit gjort via medier. Medier, det er min baggrund, kommunikation, og nærradio, små radioer, som de der små samfund selv ejer og selv kan bestemme over, og selv kan være ledende aktører i, og hvor de kan komme ind og ligesom indse alt det, de ved, selvom de måske ikke har gået i skole, eller kun gået i skole i 3 år, eller sådan noget. Det er det, jeg har viet mit liv til. Det har jeg gjort siden 1980. Og Wow. det er dejligt. Fantastisk. Hvor spændende. Hvor spændende, Birgitte. Ja, man kan jo tage fat mange steder. Jeg kan høre, at vi kan snakke om rigtig mange ting. I dag tror jeg, man kan sige, at en af tingene er måske, det er også det, at jeg oplever, at nogle gange er det svært for kvinder at prioritere tiden til sig selv. Og sætte sig selv forrest. Og der er det jo vigtigt at huske den der, som stewardesse siger, tag din egen iltmaske på, inden du hjælper andre deres på, fordi er du død, så hjælper det jo ikke noget, at de andre er i live, måske. Så der har du jo, kan jeg høre, gjort et fantastisk arbejde for at skabe en større bevidsthed om det, hvor du har været. Og samtidig har jeg så også haft så travlt, fordi jeg har også en lille familie med min søn og min datter og min mand. De er efterhånden voksne og flyttet hjemmefra, børnene. Min mand bor her heldigvis stadigvæk. I det der rum, som har været både mit arbejde, hvor jeg har rejst meget, hvor jeg har levet alle mulige forskellige steder og rammer og hoteller og guesthouses og sådan noget, og hvor jeg har haft frygteligt travlt med at indhente det forsømte, når jeg var hjemme. Der har ikke været meget plads til mig, og det er en af grundene til, at jeg har rakt ud til dig, Luna, og er del af dit forløb, og har været del af så frygtelig meget andet tidligere. Ja, fordi det var egentlig det, der startede, hvis vi skal tage det, hvad det egentlig var, der startede ideen om, at vi skulle have en snak. Birgitte sendte for et stykke tid siden et billede til mig med et stort antal bøger, slankekurer og hvad ved jeg, og forskellige diæter, og spurgte, om jeg havde lyst til at få den. Og så sagde jeg, nej tak, jeg har haft den, og mange flere til. Men de er smidt ud nu. Har du nogen tilbage, Birgitte? Jamen, det er jo det, jeg har, fordi jeg har på en eller anden måde, så har det været nogle livsledsager, ikke altid kun positive bekendtskaber, men jeg har altså også set det som en investering. Det er jo en kæmpe industri, og de har været del af forskellige livsfaser. Så jeg havde dem stående, og de fyldte en hylde, og jeg skulle være begyndt at rydde op, og ville have noget mere luft og billeder på væggen i stedet for alle de der reoler. Og så tænkte jeg, dem her har jeg da ikke brug for mere, fordi nu har jeg dig. Ja, og har du lyst til, jeg ved ikke, om du har nogle af dem lige ved siden af dig, du kan vise. Det er jo en lang hylde, men altså, er der nogle eksempler på det? Altså, der er jo, det er jo meget sjovt. Jeg har kigget lidt på det, fordi vi nu skulle snakke. Ja. Og ellers så har jeg jo ikke kigget på det i 100 år. Men The Complete Scarsdale Medical Diet fra 70'erne, den dyrkede jeg sammen med min mor i vores lille hemmelige rum. Så var der Fit for Life med Harvey og Marilyn Diamond, som snakkede også om, at man skulle spise i et spisevindue fra klokken 12 til klokken 20, og så skulle man tage noget juice om morgenen. Og jeg glemte at sige, at Scarsdale-diæten, det var også meget med at begrænse kulhydrater. Og så det var 70'erne og 80'erne. Så i 90'erne, der kom Atkins til Danmark. Han havde været i gang allerede fra 70'erne, kan jeg forstå, i USA. Som jo også var ikke at spise kulhydrater, men at spise fedt. Spise masser af kød. Og selvfølgelig motion og
kosttilskud. Og så stadigvæk i 90'erne, så var der en af mine helte, aldrig mere slankekur. Og det er jo faktisk gennemgående, fordi det er jo slankekur, men de siger alle sammen, at det her er ikke en slankekur. Det her det er en livsstilsomlægning. Og Susan Powter, hun har jo gjort rigtig meget skade, fordi hun snakkede om, at man overhovedet ikke måtte få fedt. Og den der fedtforskrækkelse, jeg ved ikke, hun er sikkert ikke den eneste, men hun var i hvert fald stor i mine kredse her i 90'erne. Udover det, så tager jeg alt muligt andet, hvor man skulle spise efter blodtype, efter fiber. Der var 5-2, som også var sådan en lidt fasteagtig. Og så er der også de spirituelle, er også gået ind på det marked for at få nogle af alle de mange dollars, der er der. Både Deepak Chopra, Marianne Williamson og forskellige. Så det er jo altså, jeg tror, det er en meget god måde at blive rig på. Det er et kæmpe marked. Man kan jo også se det i dag. Det vælter ind med nye aktører på markedet. Ja. Med alle mulige forskellige ting, ikke? Ja, så hver gang, altså det håb, du havde, eller sad med hver gang, du lavede en investering, hvad var det? Det var den der enorme forventningsglæde om, at wow, nu kan det lykkes. Det siger hun, eller det siger han, og jeg er helt sikker på, at de har ret. Hold da op, hvor er jeg heldig, hvor er det spændende, og nej, og, og så er det gået, som det er gået, at med nogle af dem har jeg faktisk fulgt rådene. Susan Powter fulgte jeg i lang tid, også det, der spiser i form Fit for Life med Diamonds der fra tidlige 90'er. Og der er jo rigtig gode principper i meget af det. Meget af det taler også om motioner, som jeg også har dyrket rigtig meget. Men jeg har bare i min klokke med mig selv. Så det ser jeg som en af de afgørende grunde til, at det jeg har med dig og med alle de andre dejlige, især kvinder, i dit forløb, det er der, hvor det kommer ind og er væsens anderledes. Ja, så hele supporten, og måske også, hvad skal vi sige, mere det mentale arbejde og bevidsthed og sådan noget. Præcis. Det der med især det, at der er nogen, at du er der, og vi har det der cirka 14. dag Q&A, hvor vi har en time sammen, en eller anden tid en aften. Det er normalt tidspunkt, der passer mig godt, hvis jeg ellers ikke er ude og redde verden. Der tager du temaer op, du forklarer, går i dybden med noget af det, som nogle af os har sagt, vi gerne vil vide noget om, og så er der masser af plads til at stille spørgsmål, og fortælle om udfordringer, og fortælle om succeser og sådan noget. Og det er altså enormt væsentligt. Derudover er der Facebook-gruppen, og der er det der fællesskab, hvor vi klapper af hinanden og trøster hinanden og sådan noget, når det går godt eller skidt, og lærer af hinanden, stiller spørgsmål og sådan noget. Det er et utroligt stærkt fællesskab. Derudover så er der alt det der med bare for noget mad, og hvornår, og hvorfor, og hvorfor ikke, og sådan noget. Det ved du bare bedre end mig. Men som jeg også er glad for, og føler styrker mig. Ja. Helt klart. Og det virker. Men grunden til, at det ikke bare blev endnu en af hele stakken af bøger her, det er den ramme, du har skabt omkring det. Ja. Okay, det er dejligt at høre, Birgitte. Det er dejligt at høre, fordi altså, det er jo det, jeg gerne vil stå for, at det der med slankekur, det må vi have lagt bag os, fordi det er jo fuldstændig vanvittigt, at man skal være på slankekur hele tiden for at holde sin vægt. Så det er en livsstilsomlægning, men for at gøre en livsstilsomlægning til en livsstilsomlægning, der er jeg i hvert fald selv kommet frem til også, at det er en opdagelsesrejse. Når man starter, så siger man ja til noget, som man egentlig ikke ved, dengang du startede for, hvad er det, et par år siden, jamen, der havde du måske ikke forestillet dig, at du sidder, hvor du sidder nu, og vi har den her dialog, og hvad der egentlig er sket, og den erkendelse, der har været hos dig. Det er i hvert fald det, jeg også ser hos andre, at pludselig åbner det sig nogle nye døre. Jeg plejer at kalde det, man går igennem døren til et forvandlet liv, hvis man selv vil. Flot måde at sige det på. Ja. Men nu sagde du så også, at nu har du jo været udfordret, fordi du rejser meget, og du har et aktivt liv. Og hvordan
Så det kan være svært at håndtere det, kan man sige. Hvordan takler du det, eller hvad gør du så, når du kommer hjem? Hvad er det, der giver dig håb om, at det her trods alt er anderledes og giver dig en effekt på en lang bane? En ting, som jeg ikke nævnte før, men som er meget afgørende, det er den der fordomsfrihed. Altså det er et enormt favnende og accepterende og mildt og menneskeligt univers, du har skabt, hvor vi alle sammen med få undtagelser falder en gang imellem, og så kommer man bare tilbage igen og sådan noget. Det er et af kerneprincipperne. Og det er noget, der gør, at der ikke er den der skyld og skam forbundet med den her, i modsætning til så meget andet. Og at jeg ved, at jeg har steget på 4 gange, tror jeg, hvor jeg sådan har været faldet lidt af og lidt mere af og sådan. Og hver gang går det godt, og jeg kommer godt i gang, og jeg tænker, gud, jamen, man kan også have det så godt i sin krop. Det er da helt utroligt, at jeg ikke gjorde det. Og jeg er blevet meget bedre til, når jeg rejser, når jeg sidder på de der hoteller med den der kæmpe buffet og sådan noget. Og så tage nogle af de ting, som er inden for det, der er fornuftigt at spise, ud fra dine principper, som jo også er mine efterhånden. Og så kan man jo godt, og det gør vi alle sammen, det gør du også, ved jeg, en gang imellem bryde det og nyde det, og så sige, okay, men så går vi tilbage i morgen. Mine perioder har indimellem været lidt længere. Jeg har tabt en del fra udgangspunktet, men jeg har stadigvæk en hel del, jeg gerne vil gøre noget ved. Jeg synes, jeg har fundet en måde, som jeg godt kunne tænke mig, måske havde været lidt mere konsekvent, men jeg er glad for, hvor jeg er. Og jeg er rigtig glad for dit nye tilbud om en 3-måneders proces, hvor jeg tænker, at det der lange træk, og igen det her nærvær i processen, og det der, at jeg ikke er i min lille klokke, som jeg snakkede om før, når jeg sad med mine bøger, men at jeg er jeg er favnet og holdt. Somebody has my back. Ja, det er dejligt at høre. Det er dejligt at høre. Altså fordi det er jo det, man skal jo ikke miste øjet på bolden ret lang tid, før den går ud over sidelinjen. Og hvis man kommer for langt væk, ja, så skal man hente den langt hjem igen, ikke? Og det er også det, jeg selv oplever. At selvfølgelig, jeg vil ikke sige, at jeg ikke falder af, fordi det er bevidst, jeg vælger det, men jeg har så sød en tand, så jeg skal ikke udfordre den ret meget. Så er den der, og det er så interessant nu her, har jeg besluttet forleden i søndag, sagde, ej, nu tager vi lige fuld basis på principperne igen. Der går bare 5 dage, så behøver jeg ikke engang at tænke på, altså du ved, i de første dage skal jeg holde mig ud af kagedistrikterne, men når så først de der 4-5 dage er gået, så fylder det slet ikke i min hjerne længere. Altså, og det er jo så interessant, at man på så få dage kan skabe den forvandling, hvor man måske før tænker, du har også en svag karakter. Så hvis ikke man giver sig selv den der oplevelse af, wow, så er det svært at forstå, at det kan virke så hurtigt, ikke? Jeg oplever helt det samme. Altså, en af mine svagheder har været at tage en lakridspibe eller et eller andet med, uden at jeg går ud af supermarkedet. Og her forleden dag, da jeg var startet op igen, så sad jeg i bilen og tænkte, gud, jeg glemte sgu da at købe lakrids. Tænkte jeg, det har jeg måske slet ikke brug for. Ellers er det sådan en fast rutine. Jamen, og det er jo det. Altså, det er fordi, hvad er hjernen påvirket af? Altså, den er påvirket af det, der foregår i tarmen, men det, der foregår i tarmen, er påvirket af det, du stopper ind i munden. Så det er i virkeligheden her, vi skal starte med at få balancen. Ja, så hvis vi lige et øjeblik skal tale om kropsbilledet, ikke? Fordi når man kigger sig selv i spejlet, så er det jo med at have en god følelse af det, fordi man kan sige, en ting er, at man er lidt rundt, det er jeg også selv, altså ikke på den, ikke som jeg var, men altså, det er ikke sådan åleslank fald, men når jeg kigger mig selv i spejlet, så kan jeg leve med det nu, altså jeg synes, jeg har en dejlig krop, og jeg trives, så det er den ene ting. Den anden ting, det der med, hvis det går ud over helbredet, så er det jo, at man skal begynde måske at gøre noget ved det, eller ens selvværd. Nu er du jo sprudlende, Birgitte, du er jo det bedste eksempel på en sprudlende kvinde. Så hvad tænker du om det? Altså har det påvirket din måde at se på dig selv på? At du nu ved, du kan? Jeg vil sige, at
Jeg tror, det er faktisk en god måde at se det på. Jeg har ikke tænkt på det lige sådan. Det er derfor, jeg lige skulle have den igennem computeren en gang. Det er meget muligt, at det, at jeg ved, at jeg kan, at det giver mig en ro. Det tror jeg, du har ret i. Ja. Ja. Det er jo ikke for at lægge ordene i munden på dig. Det er en dårlig interviewer, men jeg prøvede bare at dele, hvad jeg selv syntes. Ja, så er der andet, du har lyst til at dele med folk, eller nogle spørgsmål, eller noget, du synes, vi skal vende her, mens vi er sammen i dag? En af de ting, som du nævnte, da vi talte om måske at lave det her, det var, hvad jeg godt kunne have tænkt mig, hvad der ville have gjort mit liv i forhold til vægt og størrelse og så noget anderledes. Ja. Det har jeg tænkt en del over. Og jeg var slank som ung. Jeg var meget aktiv fysisk og dansede og lavede gymnastik og sport og alt muligt. Og alligevel, på grund af damebladene, som min mor også var ligesom inspireret af, så snakkede vi altid om slankekur derhjemme. Altid. Jeg havde overhovedet ikke brug for det. Men jeg kan ikke helt gennemskue, og jeg har ikke tænkt færdigt, og det ved jeg heller ikke, om jeg kommer til at gøre. Men hvad det har betydet, men den der konstante idé om, at der er et eller andet totalt galt med min krop. Og så kunne vi komme ind i en lang snak om kvinder og kvindeliv og kvindeplads i samfundet og alt sådan noget. Men det tror jeg, hvis man ligesom med MeToo, at man siger, vi vil gerne have, at kvinder bliver betragtet på en ordentlig måde, at vi så ikke bliver anset som noget, der i udgangspunktet er negativt. Noget, der skal repareres. Det kunne jeg godt tænke mig. Det kunne jeg godt have tænkt mig at være vokset op med. Om det har betydet, at jeg så er blevet lidt tykkere på et tidspunkt, det ved jeg ikke. Men det er noget, jeg har tænkt på, at det var egentlig fjollet at bruge så meget energi og opmærksomhed på noget, jeg egentlig slet ikke havde brug for, fordi jeg var faktisk perfekt, som de fleste unge mennesker er, eller sådan inden for et bredt spektrum selvfølgelig. Det er en ting, jeg har tænkt på, ja. Ja, fordi nu, når du siger det der med ugebladene tilbage i 70'erne, og hvornår du ellers var, ikke? Det har jeg jo selvfølgelig også selv vokset op med, og nu var det jo så sådan, at jeg allerede som teenager begyndte at lægge mig ud. Hvornår kom din overvægt, Birgitte? Hvornår startede det? Altså, var det overgangsalderen eller fødsler? Ja, undskyld. Vil du stille spørgsmålet igen? Nej, hvornår startede din overvægt? Var det ligesom efter fødsler, eller ved overgangsalderen, der skete noget i kroppen, som så gjorde, at kiloerne blev hængende? Det første, der ligesom bragte mig ud af balance, den der balance, jeg egentlig var i, det var mine 2 graviditeter, hvor jeg af forskellige årsager havde svært at komme tilbage til hvor jeg mit udgangspunkt, selvom jeg gjorde meget for det via alle mine venner her. Og så skred det på et tidspunkt, da der skete nogle ting i mit liv, hvor jeg måske var lidt mindre lykkelig, og hvor jeg trøstede mig. Ja. Og det var nok i forbindelse med overgangsalderen, og jeg har ikke tænkt på at sammensætte det før, men det passer meget godt. Og så læste jeg på et tidspunkt, også dengang, at det var et problem med kvinder, fordi på et tidspunkt, når de ikke var så unge længere, og måske var et godt forhold eller sådan noget, så var de ikke længere så bekymrede over deres vægt, og så kunne de lade stå lidt mere til. Og det blev udtrykt som et kæmpe problem, og jeg tænkte, det er sgu da dig. Men altså, det er alting med måde. Heldigvis er jeg rask, og jeg var lige hos lægen i går, og han synes, at alting var så fint. Men du har ret, at der er jo nogle balancer, der skal opretholdes. Jo, og der sker jo også noget i kvindekroppen under en graviditet, og som du selv siger, nogen kommer aldrig rigtig af med de kilo igen, og så kommer der en ny, og så kommer der lidt flere. Og når man så kommer til overgangsalderen, altså der kommer nogle nye spilleregler, fordi kvindekroppen ændrer sig, hormonerne ændrer sig, og hvis ikke man kender de regler, ja, så bliver kiloerne hængende. Det er i hvert fald det, jeg oplever. Og det er jo ikke fordi kvinder, når de når til overgangsalderen, er dovne, eller ikke motionerer, eller alt muligt andet.
men jeg tænker, at det er mere den der, på et eller andet tidspunkt, så kan man give op eller blive trist over. Det er du så heldigvis ikke blevet, Birgitte. Men trist over, at man ikke kan gøre noget ved det. Og det er også derfor, jeg synes, det er fantastisk, at du vil være med til at inspirere andre ved at fortælle din historie. Og nu siger du ugebladene, og så kom jeg til at tænke på hele det der SoMe, der er i dag, hvor de unge mennesker jo meget nemt får en helt forkert opfattelse af, hvad der er normalt. Ja. Og det gælder jo ikke bare lige på vægten, men det er jo også udseendet, og hvad ved jeg, altså det er skræmmende. Det er det. Ja. Det er igen den der understregning af, at især kvinder, men jo også mænd, har jeg læst mig til her inden for det sidste, via de der sociale medier igen, og at den bliver understreget af, så vores udgangspunkt er, at vi er behæftet med fejl. Ja. Og det må vi gøre noget ved. Ja. Og man skal pynte og snyde, og jeg ved ikke, hvad man kan med de der SoMe. Jo, man kan åbenbart redigere og sætte filtre på, og hvad vil jeg, og sådan noget. Ja. Og den der forkerthedsfølelsen, den kender jeg ikke, fordi jeg på den måde er blevet gjort forkert i min vægt fra min barndom, men det jeg selv oplevede i min vægttabsrejse, det var, at når man ikke kan tabe sig, og da jeg så kom til overgangsalderen, blev det jo værd, det har jeg fortalt noget mere om, men det der med, når de råd, som så gives af vores sundhedsindustri og slankeindustrien, luk munden og let røven for eksempel, ikke virker, jamen så er det jo nemt at komme til at pege pilen indad og sige, det er mig, der er noget galt med. Jeg duer ikke. Og det tapper virkelig på energien, og det tapper på selvværdet. Jeg er rigtig glad for det, du sagde med overgangsalderen, fordi jeg har næsten ikke mærket min overgangsalder. Jeg havde ikke svedeture og sådan noget, så jeg har været heldig forskånet, og nogen siger også, at jeg fik børn meget sent. At når man får børn sent, så kommer overgangsalderen sent, og derfor er jeg ikke helt vidst, hvornår jeg skulle vente den og velkomme den eller sådan noget. Men det vil jeg tænke lidt mere over i forhold til min vægtøgning. At se det i den sammenhæng, det er faktisk, det befrier mig også personligt endnu mere. Tak for det. Så behøver du nemlig ikke sidde og tænke på, det var fordi jeg spiste på følelserne. Nej, måske ikke. Måske var der noget, som satte det også i gang, eller som var med til at forstærke det. Præcis. Ja, er der andet, du har lyst til at dele, Birgitte? Jeg tror, vi har sagt rigtig meget. Vi har sagt meget, og jeg synes, der kunne sagtens blive anledning til at snakke om dit spændende virke med dine kvinder på et eller andet tidspunkt ude i verden. Det tror jeg, det kan vi alle lære noget af og blive inspireret af. Så jeg vil gerne sige tak, fordi du kom i dag. Tak, fordi du har delt det, du har delt, og været ærlig omkring det. Tak for invitationen. Jeg er glad for den her sammenhæng, og glad for også at kunne bidrage. Tak for at give mig den chance.